Jeg prøver faktisk at efterleve det, jeg gerne vil prædike over for både venner og familie og folk, jeg ellers har med at gøre. Jeg bruger tid på at lave noget god mad derhjemme. Jeg bruger tid på at spise efter sæsonen, og jeg synes egentlig, at det er sgu ikke særlig svært, og man behøver ikke at gøre det så til mere, end det er. Altså, traditionelt set har folk jo levet sådan i generationer. Jeg siger, jamen har du en kylling, altså lav en god bouillon på den, og du kan pille kødet fra, du har til hønsesalat, du har til tarteletter, du har til noget, du kan, hvad ved jeg, grille kyllingebrystet. Altså der er jo masser af ting at lave ud for det. Og det samme med at sylte nogle af de ting, som er gode i løbet af sommeren eller sensommeren. Jamen få det der i nogle glas, altså brug et par timer på det en søndag, hvis du har det, eller mandag aften, altså lige sætte en time af, lav det sammen med din kæreste, dine venner, din familie, og så er det bare super fedt at have i køleskabet. Altså har du sådan et godt basislager, så skal du jo, når du så handler, jamen så skal du måske kun lige købe lidt salat eller købe hovedgarnituren, så har du alt det, der er klar. Og så kan du lave god mad i din hverdag, også uden at det behøver at tage 3 timer. Og jeg tror, du skal stå og koge fong og lave det ene og det andet. Jamen det har du sgu. Du har det klar, du har det på lager. Men det betyder ikke, at jeg er fuldstændig hellig i den her. Jeg prøver bare at tænke over, hvad jeg spiser, og have en holdning til det. Jeg kan sagtens spise en pizza, eller en shawarma, eller en burger. Det er slet ikke sådan, men skal jeg det, så vil jeg sgu også helst have den bedste pizza, eller den bedste shawarma, eller den bedste burger.